Fine violer, duftende roser og en skulptural kaktus. De fleste af os bliver ramt, når vi kigger på både dekorative og blomstrende planter. Alligevel får mange af os kolde fødder, for det der med planter kræver det ikke både uddannelse og grønne fingre. Floradania, der er en brancheorganisation for danskproducerede planter, og PR-bureauet Magnet, har netop inviteret en flot samling af danske livsstilsjournalister til at få jord under neglene. Til formålet var vi så heldige at få lov til at låne en bid af det eksklusive stormagasin i København, nemlig Illum. Og her ventede der journalisterne lidt af en overraskende udfordring. Vi havde opstillet små miljøer med møbler fra bokoncept, både sofagrupper og spisebordsarrangementer og et enkelt walk-in closet. Derfra var opgaven simpel. Nu skal I skabe liv i miljøerne med alle de fortryllende planter. Regi var der nok af. Vi havde på forhånd nærmest tømt inspiration på 4. sal for potter, puder og pynt. For det er jo nemt nok at nyde synet af det færdige resultat, når stylister har lavet smukke opsætninger. Nej, den ægte interesse og overraskelsen over, hvor sjovt og inspirerende det faktisk er, den kommer først, når man selv har fingrene nede i plantemulden. Vi vil gerne lave et rigtig pang-hjørne med glade farver. Et eksempel på en stue, der kunne friskes op i hvilket som helst hjem. Mange mennesker bor med sort og hvidt, og så synes vi, det ville være dejligt at lave en kontrast. Man må sige, at alle gik med på ideen. Lynhurtigt blev Illum forvandlet til en planteworkshop, mens orkideer, sukkulenter, fintræer og kødædende planter forsvandt ind i de små magiske verdener. Verdener, der hver en overgik hinanden i stemning, overraskelse, opfindsomhed og rigtig god stil. Og var målet at pille ved journalisters berøringsangst for på kreativ vis at tænke planter ind som selve mangfoldigheden i reportager, fotoopstillinger, stylinger og modeserier, må det siges, at missionen lykkedes. Budskabet om, at planter giver liv og sjæl i hjemmet, og at man ikke sådan lige kan mislykkes, er en gang for alle givet videre. Ingen tvivl om, at det kom bag på de fleste, hvor lidt der skal til, men hvor smukt det færdige resultat bliver, når man først slipper tøjlerne, giver sit indre legebarn frit valg på alle hylder og springer ud i fuld blomst.